Hej og velkommen til Røgvandrapporten. Og det her, det er Vild med Ild. Du skal sige det sammen med mig. Nå, okay. Det her, det er Vild med Ild. Vi har købt sådan nogle bøger fra 55 grader nord. Den her hedder Vild med Fyr og Flamme. Og vi har valgt, hvor mange eksperimenter ud? 4? Det kan jeg ikke huske. 3 eller 4? 3 eller 4 eksperimenter ud, som vi vil lave for den her. Jeg er ikke så glad for ild. Nej. Så det bliver godt. Det første, vi skal gøre, det er at lave en ild-elevator. Og det lyder mega fancy, det er det faktisk også. Vi har forberedt... En elevator? Vi har forberedt et lille bål. Man kan nemlig bruge det som sådan en lidt fed gimmick til at tænde sit lejrbål. Vi spænder et stykke ståltråd op, så bruger vi sådan en nice krog her. Og vi skal også bruge noget vat. Og vi skal bruge noget ståltråd. Den har du. Men vi har det her ståltråd, og det skal egentlig op i et højt træ normalt, men Sofie, hun ligner lidt et højt træ, så vi bruger hende i stedet. Jeg er i hvert fald et højere træ end Albert der. Har du spritten med? Nej. Nå, vi har glemt spritten. Er I klar? Så klipper vi, og så har vi lige pludselig spritten. Sprit! Skal vi først lave vattingen? Vatten, den skal dyppes i sprit. Var det det, vi skulle bruge skålene til? Det var det, vi skulle bruge skålene til. Så skulle vi lige fyre skålene heroppe også. Åh oh, nej, det havde jeg glemt jo. Det er en blå skål. Ej, jeg kan aldrig finde ud af sådan nogle her, fordi det er sådan, der er børnelås på dem. Albert er stadig barn. Jeg tror, vi skal have dit multitool i gang, Albert, egentlig. Den lille, jeg har. Godt. Så lægger vi lige den her ned, og så går vi over og sætter den her op. Skal vi ikke spritte den her? Jo. Perfekt. Godt, så kan den lige søbe lidt. Jeg regner med på en eller anden måde, at vi skal stikke... kan du komme ind på den anden side? Så stikker jeg den her igennem, og så kan du vikle den rundt om det der stykke træ måske, som sidder... Ja. Kom den. Er den der? Nej, der var en vips. Okay, vi prøver noget andet. Vi vikler den rundt om, og så sender vi den her igennem i stedet for. Du skal holde fast i den her, sådan her. Ja, okay. Så gør jeg sådan her, og så giver jeg slip. Hvis den falder af og rammer... Skal vi lige prøve at lave en køretest og se, om den ødelægger bålet ved at bare lade den køre? Det gjorde den. Vi bliver nødt til nok lige at lægge den her lidt bedre fast. Det skal være en lidt større pind. Jeg lægger noget vægt ovenpå den. Det er en god idé. Nu har vi fået lidt modvægt i vores lejrbål her. Okay, den kan. Okay, er vi klar? Ja. Er vi klar til det her? Skulle vi have sikkerhedsbriller på? Vi tager sikkerhedsbriller på for næste forsøg. 3, 2, 1. Mere kraft. Ja. Ja, der er ild. Ja, der... Kan I se det? Åh ja, der er ild. Åh, det lød fedt. Nej! Den valgte vi siden af. Nej, der gik ild! Der er ild! Der er ild! Nej, hvor cool. Yes. Ej, det er mega fed gimmick. Men ja, 2 tændstikker og en masse sprit. Så er der et bål. Nice. Næste forsøg. Godt. Næste forsøg, det er en... hvad kalder man det? Det er en raket. Ja. Yeah. Og til derfor, vi lige har taget lidt ekstra beskyttelse på, det kan godt blive vildt og voldsomt. Og så tænker jeg, wow, hvad er det, vi skal se? Det er bygget af tændstikker og sølvpapir. Yes. Det første, vi skal lave, det er en form for rampe. Så det skal man... Det er at forme noget på en eller anden måde, så det bliver til en rampe. Ja. Yeah. Jeg sætter den fast, sådan at den kan sidde hernede, ikke? Det ligner ikke en rampe. Hvad synes du? Okay, skal vi lige kigge på tegningen. Virkelig grim, den der i hvert fald. Det, der står, det er, byg en affyringsrampe af alufolie og byg rumraketten. Okay, jeg prøver lige noget andet. Vi gør noget, som er sådan lidt mere foldeagtigt. Vi går lidt mere systemisk til værks. Systematisk, hedder det. Systemisk. Nu putter vi det her herinde i. Vi er klar? Havde vi en lighter, eller bruger vi bare rent tændstikker? Der er jo brugt en lighter på billedet her, så... Skulle vi have en lighter så? Jo. Den er god. Vi prøver. Okay, vi prøver. Ja, det kan godt være, at det ikke er så smart, det der med at... Så vi lavet den lidt udenom. Ja. Okay. Vi prøver lige noget andet. Vi har lavet sådan en lille en nu, fordi i den der opskrift, der står faktisk, at man skal have 2. Det er 2 tændstikker. Ja. Godt, prøv igen, Albert. Nu kommer den, det kan jeg mærke. Jeg kan ikke lide.
Ja! Woo! Okay. Vi prøver en sidste gang. Martin, vi antænder. Pas på, der kommer en raket. Kan jeg se jer. Nu kommer det til at lykkes. Nej, der er ild i græsset. Sejt, men det virkede. Fedt, nu klarede vi det. Så det, man skal gøre, det er, at man skal banke det lidt længere ned. Man skal banke den lidt længere ned, ja. Meget tykt rundt om i toppen. Ja. Så der er mange lag, så det ikke brænder gennem sølvpapiret. Yes. Og så skal man lade være med at spørge også, hvordan man gør, fordi vi kan tydeligvis ikke finde ud af det. Ja. Næste forsøg, det er en ildring. Ja. Og du tænker, wow, det lyder sejt. Det er det også. Vi skal lave en... Men jeg har jo hørt, altså, du har jo i en tidligere, da vi unboxede de her bøger, så sagde du faktisk, at du ville springe gennem ildringen. Ikke hvis den er så lille her. Men så kan vi bare lave en større ildring. Okay. Hvor stor vil du lave? Jeg skal lige se, hvor stor den skal være, før jeg tør hoppe igennem den. Nå, Alberte, nu skal vi lave en cirkel. Hvor stor en ring kan vi lave? Det er jo begrænset, når det er sådan lidt... Wobbly. Ja. Men tør du godt hoppe igennem en ring, der er sådan her? Nej. Skal vi så ikke lave den større? Jeg tror, det er nogensinde tør at hoppe igennem den. Det er rigtig spændende content, det her. Skal vi bare klippe til, vi er færdige, eller? Er det sådan her, vi går med nu? Nu begynder vi at tage vat. Vi vatter. Vat ja. Me up before you go, go. Var det ikke sjovt? Nej. Det tror jeg altså på at gøre noget godt, det her. Ja, vi gør en god gerning. Hvis I kunne tænke jer at se, hvordan man kan lave andre gode gerninger, så kan I trykke her. Eller så kan I trykke her. Og så kan I se vores gode gerninger-video, som vi har lavet i samarbejde med Ramachan. Jeg ved ikke, om jeg synes, den er blevet mere... Jo, den er blevet mere stabil, er den ikke det? Jo, det tror jeg. Yes. Men vi gør det samme, som vi havde tænkt. Vi laver nogle håndtag. Ja, vi holder. Så gør jeg sådan her. Halleluja. Skal vi ikke have en i den anden side, så vi holder på? Jo. Godt, så skal vi have søbet den her i noget sprit. Det kan være i skålene. Vil du lige have en lækker lyd med? Ja. Jeg tror lige pludselig, den her ring, den ikke bliver så holdbar længere måske. Nu er vi klar til det store nummer. Okay. Kan I se vores ring? Så for filen. Ej, det er varmt. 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 Sofie, vi kan smide den over i bålet, hvis det er. Sofie, det er jo meget varmt. Ej. Ej. Alt det arbejde. Og det der. Ja, lav en, der kan stå selv. Ja. Apropos, Martin har en gave til jer. Nej, hvor den flot. Nej, den laver vi nu. Nej. Ej, hvor... Tak. Den anden var måske ikke så god. Okay, Martin har været så sød at lave sådan en lille sød ring til os, som er rigtig god. Vi har ikke noget sprit nu. Nej. Vat brænder fint. Det lugter godt nok lidt af sprit. Det er lidt varmt også. Vi gør det her. Sådan her. Godt. Så jeg tænker, at vi kører søm der og søm herovre. Okay. Se, allerede nu står det bare pissegodt. Jeg er bare en pro. Det står bare pissegodt. Er I klar? Hvis det bliver varmt, så løber jeg. Det gjorde den. Så, okay, det bliver varmt. Yeah, der er ildring. Der er ildring. Det er lige her bare snobrød, der bliver brændt. Ja, det gør det virkelig meget. Skal vi kaste noget igennem? Ja. Woohoo! Nå. En ring af ild. Tak fordi I så med. Ja. Do this at home. Der kommer giftige dampeover i hovedet af mig nu. Ja. Vi ses! Det er godt afslutnings.